Jamen, vi er til fest, simpelthen. Halmtorvet. Det er Halmtorvet. Halmtorvet 19. Gamle Kødby. Jamen altså, vi har lavet en scene, hvor det ligesom skal være Freja, der går rundt til en fest og ligesom flirter lidt med nogle forskellige og kigger på nogle piger, der kysser og står og flirter lidt med sangerinden, og så ender det med, at hun går ind i backstage, ligesom hvor jeg sidder. Og så ender det med, at hun tager mig med hjem, og så smutter vi sammen. Ja. Der er simpelthen blevet op til en lille film, ja. Det var det. Det er i stedet for et modeshow, så er det i stedet for et show i år, eller det gjorde han så også sidste sæson, så laver han en lille kortfilm, som så bliver vist rundt omkring i byen. Så det er en cool måde at gøre det på. En ny måde. Jeg skal til Milano i morgen. Jeg skal flyve til Milano kl. 20:08 i morgen. Og ned og gå shows og sådan noget, så jeg skal bare chille lidt, tror jeg. Altså, lige se lidt ordentligt ud i morgen. Den ordentlige model. Ja. Det er hyggeligt med Freja, fordi jeg kender hende godt, ikke? Det går godt i dag. Det var hyggeligt. Det er så godt,